Go away, what the fuck? What is your name? Yeah, I'm from... Okay, okay. Throwing grenade! Let's go, we're gonna best win. Look at that. Mid, upper mid. Yeah, yeah. Sorry, Ur. Wow. Plöntuðu mér þess að við Seinist að notið Klöts á kallinum Þetta er seinist að, nei, sorry Þetta er ekki seinist að, trói, ég er að lífa Gæti verið auðjál Let's go! Måne? Meget har man set, men holy fucking shit, hvor er det typisk. Du andre ikke. Meget har man set, men det er ikke med ingen vegne. Expect this. Jeg skal sige, at du er den jævla korpt. Faen, nå kommer det noen folk her. Åh, jeg har vondt ikke hånd, jeg! Åh, jeg har vondt ikke en jævla hånd! Oh my god. I don't know. Did I kill him? You hit him, yeah. You saw him jungle. Oh my, connector! Oh my god! That's a clip. How come up? Main? In main? Still in rampant, huh? Ja, han er heaven nu. Jeg er lige 2-2, de har pack. Ja, en på main. Han er oppe ned sejlet. Du har en ramp. Som ud af. Han må være listet ned base, eller hvad? Throwing
flashbang. Deploying flashbang. Flashbang. Let's play the bomb.